Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Trådfamilien er blevet udvidet lidt, og den trådfamilie, jeg snakker om i dag, det er Gyttermans Bulkilok. Der er kommet endnu flere flotte, sjove farver. Og jeg vil lige give jer nogle fif til, hvordan I bruger Bulkilok i symaskinen og i overlockeren. Og coverstitch-maskinen ikke at forglemme, der kører den også super flot. Og man får altså de her fine effekter med den her farverige tråd, som er en filamenttråd, det vil sige, at den er sådan meget fluffy og elastisk, og det vil sige, at den flyder rigtig godt ud. Men man skal lige tage sig nogle små forbehold, når man bruger den i maskinerne. Hvis for eksempel du skal bruge den i dine overlocker, så når du skal tråde dine overlocker, jamen så er det altid en god ting at binde tråden på og trække igennem. Hvis du har sådan en air overlocker, altså hvor trådene bliver pustet igennem, så er det ikke nemt at puste sådan en lidt tyk filamenttråd igennem. Det jeg gør, er at jeg tråder med helt almindelig sytråd, og jeg gør klar til at puste min tråd igennem. Nu skal jeg pumpe op her. Og så har jeg min tråd igennem her i almindelig sytråd. Og så trækker jeg simpelthen bulkilokken igennem. Sådan der. Så fik jeg den igennem yderst nemt. Og det jeg lige vil vise jer nu her med denne her tråd, det er en flatlock, som giver en rigtig fin effekt. Så jeg har kun trådet min venstre nåletråd. Og det har jeg gjort med almindelig sytråd. Sådan der, trådene bagud. Når jeg skal lave min flatlock, så sætter jeg min nåletrådspænding ned på 0, og min undergriber skal jeg have op på en 6-7 stykker. Og jeg har altså trådet min venstre nål og min undergriber med bulkilokken. Og så er det, jeg kan sy hen over en fold. Og jeg kysser kniven, som jeg kalder det. Altså, jeg har egentlig kniven op, men jeg lader bare stoffet følge lige kanten af kniven. Hvis man har svært ved at køre op ad kniven, så er ekstra trykfoden i utility-sættet, den til usynlig oplægning, også rigtig god at bruge sammen med her. Så nu har jeg min fine flatlock liggende her, og den er altså bare flot med det her bulkitråd. Og så trækker jeg sømmen ud, og det vil sige, at jeg får her en super fin dekoration ind midt på stoffet. Så det er en af de flotte muligheder. Det kunne også sagtens bare være en almindelig overlock med kantblok eller rullesøm, man bruger bulkilokken til. Her på symaskinen, der har jeg trådet min overtråd med bulkilok fra Gyttermand. Trådet den helt almindelige igennem. Den ligger vandret. Man må endelig ikke have sådan en rulle stående op, fordi den har en vis tyngde, der kan påvirke din trådspænding. Og man sætter en trådstopper på, der har en diameter, der nogenlunde svarer til rullens størrelse, så det er den store trådholder, jeg har på her. I nålen har jeg sat en topstitch-nål. Det er den nål med et stort øje, så vi får så lidt slid på tråden som muligt. Og så er det så bare at vælge her på Faf Ambition 630. Der er jo masser af fine sømme at vælge imellem. Hvad skal vi tage her? Vi skal have et eller andet, der for eksempel ligner en flatlock. Hvis man nu ikke lige har en overlocker, så kan man altså lave noget, der ligner rigtig godt. Her vil jeg gerne lige have lidt... Jeg vil godt have lidt stinglængde på, og jeg vil godt lige have maks bredde 7 mm. Og i og med, at jeg så har den trådet i en topstitch-nål, så kører bulkilokken rigtig fint igennem nåleøjet her. Jeg kan godt høre, det er en tråd, der fylder lidt mere, da den giver lige lidt mere lyd i trådspændingen. Men det fine farveskift kommer også rigtig godt frem her. Jeg har helt almindelig sytråd i undertråden, og så bulkilokken i overtråden. Og på den måde får vi også nogle super flotte sømme på symaskinen. Så nu er der bare endnu mere sjovt at lege med og give farve og herlighed på alt det, du syr. Så det er bare med at komme i gang. Find alle vores gode fif på vores YouTube, Stof og Sy.